Hejsa, mit navn er Uffe Richter, og jeg laver den her bitte video her, fordi at til min store forskrækkelse, der opdagede jeg faktisk, at min Facebook stod åben, så alle enhver kunne se med over min skulder. Så jeg vil gerne vise det her, måske vidste det i forvejen, måske vidste det ikke. Men hvis jeg går ind i privatindstillinger og klikker på tidslinje og tagging, og gennemse, hvad andre personer kan se på din tidslinje og forvise om, så kan I se det. Måske ser det godt ud, måske ser det skidt ud. Men det man gør, det er faktisk bare, at man går op på indstillinger igen. Og ned i privatindstillinger. Og så kan man så se her, hvem kan se den fremtidige opslag, kun venner. Men man skal faktisk gå ned og trykke på begrænset tidligere opslag. Og begrænset gamle opslag. Så kommer der en grim meddelelse her, hvor man tænker, ej, det tager man godt nok ikke der. Men faktisk jo, så tryk bekræft. Og så luk. På den måde, så alt væk. Måske vidste du det her i forvejen, måske vidste du det ikke. Men i disse tider med privatliv. Så del gerne den her video. Hej hej.